den 23. januar 2017. Jeg befinder mig på toppen af udsigtspunktet Tyskertårnet. Et tysk radartårn, der blev bygget formentlig i slutningen af 2. verdenskrig omkring 1943, for at overvåge det sydlige Kattegat, især indsejlingen til Aarhus Havn, hvor dybvandsruten går lige forbi her, og hvor der er en snævring med 11 km over til Samsø, hvor man har kunne dels beskyde, hvad der måtte være af fjendtlige skibe, og også kunne overvåge farvandet for at se, hvad der foregik. Lige dernede ligger Sletter Hage Fyr, hvor der var indstationeret tyskere, og lidt længere nede rundt om bugten ligger der en torpedobunker, hvor der var installeret torpedoer, som man kunne skyde ud på skibe, der sejlede forbi. Måske inspireret af den tyske besættelse af Oslo, hvor det lykkedes nordmændene at torpedere et enormt tysk slagskib, der sejlede ind i Oslofjorden fra faste stationer ind i klipperne. I Danmark her, der kom de aldrig i brug, men på krigens sidste dag i 1945, var der faktisk et søslag med 6 tyske skibe herude og 30-35 britiske flyvere, hvor 3 af de tyske krigsskibe blev sunket, og de 3 andre svært beskadigede, og over 10 britiske fly ødelagt, som det hedder i beretningerne. Men det betyder, at de blev skudt ned, eller hvad, det tør jeg faktisk ikke sige. Det klæbjerg, vi ser her, det er sådan et molsbjerglandskab af plastisk ler, hvor man kan gå langs med kystskrænterne, 30-40 meter kystskrænter ned. Der er anlagt stier, så man kan gå på toppen af skrænterne, og der kan være en rigtig fin udsigt. Lige derude ligger lushage. Jeg ved ikke, om man kan se, der er en lille næst, der stikker ud i vandet. Og det er Djurslands sydligste punkt på her på Helgenæs halvøen. Et fint sted at tage på gåtur med noget historisk vingesus. Der er 150-200 tyskere stationeret på Helgenæs under krigen. Så man har opfattet det som strategisk vigtigt, svarende til den bevogtning, man havde af Vesterhavet. Bagved her er retning vest og nord med Molsbjerg bakkelandskab, hvor der er udsat noget gammelt dansk kvæg, der går ude det meste af året, inklusive nu her den 23. januar på bakkerne ude i det fjerne tyskertårnet. Jeg kan lige prøve at gå ned ad trappen her. Det er egentlig sjovt, at det har været et radartårn, fordi tyskerne gjorde jo ikke så meget i radar, som britterne gjorde. Men de har så åbenbart kommet lidt efter det. Battle of Britain blev jo blandt andet afgjort ved, at tyskerne ikke havde den samme radarkapacitet som britterne, der var i stand til at se, hvornår de tyske bombetogter kom ind over den britiske kanal, så de kunne sende deres RAF fly op. En forladt betonbunker, der må have summet af liv med masser af elektronik og ting og sager til deres radar her. 150-200 mand her på Helgenæs, hvor det her har været et af de vigtige militære anlæg. Jeg står her stadigvæk i dag i 2017, og kommer nok også til at stå her i mange år frem. For at komme herud, så parkerer man lettest nede ved fyret, Sletter Hage Fyr, og går ud. Jernbeton, der stadigvæk holder. En firkantet klods på et par etager. Og så har der også siddet en radarinstallation om toppen. Minder om de der bunkers, man også kan se på vestkysten overalt. Her i Østjylland er det ikke så almindeligt.
tyskertårnet på det sydlige Djursland, halvøen Helgenæs. En betonklods, der i dag fungerer som udsigtspunkt. Her fra bakkerne kan man se både det Sjælland og Jylland i klart vejr, foruden Samsø. Kan man ikke i dag, fordi det er lidt disse. Men slut her fra tyskertårnet 23. januar 2017.